Jeg kan lave et kort trick for dig med de fire tier. Og de fire tier, vi skal bruge, det er selvfølgelig en hjerte-ti. Vi skal også bruge en kør-ti. Vi skal bruge en spar-ti og en ruder. Ja, det skulle så lige være en ruder 10. Nu blev det så i det her tilfælde en ruder 6. Kan vi ikke bare forestille os, at det her er en ruder 10? Og det her trick, det går faktisk lidt hurtigt. Det er faktisk allerede sket nu, det der skal ske, fordi der er et kort, der er vendt sig om. Og det kort, der er vendt sig om, det er vores kør 10. Og det går faktisk rigtig hurtigt nu, for nu er kør 10 vendt sig tilbage. Og i samme moment, så vendte et nyt kort sig om. Og det kort, som vendte sig om, det var den her gang vores hjerte 10. Det går lidt stærkt igen, for hjerte 10 har allerede vendt sig om. Men den tog så lige et andet kort, den vendte om bagefter. Og det kort, der blev vendt om den her gang, det var så spar 10. Nu mangler vi en. Det er ruder 6. Ruder 6 er lidt vanskeligere end de andre. Den kommer ikke ud af starthullerne, før den får lige sparkbanet i. Men det har den fået nu. Og så prøv lige at se en gang. Så den også vendt sig om. Men det er ikke nok, men den har vendt sig om. Den har faktisk også forvandlet sig til ruder 10. Nu kommer der et meget, meget svært spørgsmål. Hvilken farve har den røde bagside? Så det er der sikkert nogen, der vil svare rød. Og dem, der gør det, de har faktisk ikke lagt mærke til, at de kort, vi brugte, det var et guldkort. Det var et hvidt kort med guldtryk. Det var et blåt kort med guldtryk. Og det var et sort kort med guldtryk. Og det her trick, det kalder vi for Rainbow Climax.